Hej, drenge og piger. Velkommen tilbage til Metro. Lad os bare springe ud i det. Jesus, der er mørkt. Oh! Oh my god. That is weird. Fik jeg ikke gjort det her sidste gang? Ja, det er måske bare mig. Ah, okay, jeg har den del. Okay. Var der mere, jeg kunne tage? No. Come on. Show it up. Come on. There. Son. Det er rigtigt, vi damn, det kommer til at blive svært, det er højlysdag. But I'm gonna try it. There we go. Men jeg smutter altså den her vej. Kan jeg komme under her? Wow! I can't! Hapsen. Ja, jeg har definitivt i hvert fald tænkt mig at liste, så godt som jeg nu kan. No. Der er der ikke nogen, der inde er der? Næh. Så ved jeg ikke lige, hvem det var, der var tæt på at få øje på mig. Det hjælper definitivt i hvert fald at prøve at snige sig igennem de her buske. Jeg ved ikke engang, om jeg kan gå udenom. Ja. Jeg går definitivt i hvert fald den her vej. Jeg er sikker på, at jeg ikke var hurtig nok. Reloader lige for en sikkerheds skyld, men ved aldrig. Der var ikke noget, nej. Okay. Uha. Det er kun ren held. Ja, jeg går definitivt i hvert fald herind. Yep. Hvis I ikke kan se noget, så... det kan jeg sgu heller ikke dog. Der er ikke noget, jeg kan tage. Nej. Jeg tror, han er ved at stave. Jeg tror faktisk, han er herinde. Shut up! Gør det sådan her. Han havde noget revolverværk. Ja. Det havde han nemlig. Der er ikke noget, jeg kan samle op her.
Nej, nej, det ser ikke sådan ud. Udover at jeg kan tænde lyset selvfølgelig. Men ellers ikke. Og definitivt hvad for nogen der hammer. Ellers så er det med en øks måske. Skulle vi snuppe ham her? Let's do it. Oh no! Are you kidding me? Ooh yeah, gotcha baby! Ja, jeg skal definitivt i hvert fald herind. I am reloading. Ja, ja, jeg bliver her. What the? Hvad sker der med stolen? Tror ikke de ved hvor jeg er henne. Hop, så i grafikfejlen. Hop, den er der. Oh shit, okay. Ved de at jeg er henne? Der er jo mørkt herinde jo. Come on. De kan jo ikke se mig, kan de? Ah. Oh, okay, så langt kan jeg alligevel ikke. Ej, hvor dårligt, kan I se pilen? Ah. Der er en usynlig væg, what the fuck? Are you kidding me? Og jeg tog den hele herfra, oh my god. Are you serious? Vi venter på, at han kommer lidt længere frem. Ah, goddammit. Come on. Come on. Yeah. Come on. One more time. Ah, god damn it. Tre gange er løs gang. Come on. There we go. And not yet. There we go. And god damn it. Oh, jeg tror jeg rent faktisk, jeg fik ham. Ja, det gjorde han også. Han må have mistet noget blod. Han er der. Vi venter. And der. Reloader lige for en sikkerheds skyld. And are you serious? There we go. Så kan jeg tage den her pil. Reloading. Det går faktisk bedre end jeg havde forventet faktisk. I siger lige til hvis I kan se nogen. Wow. Wow. Holy shit. Nå, skulle vi snuppe den her frem nu? Det er teddy bear. Come on. And ooh, we're dead. Ooh, shit.
Come on, jeg ved, du er der. Jesus, den er høj, når den skyder. Holy shit. Oh! Hafsten. Oh yeah. Yeah, baby. Vi fik en ekstra del. Hvor pokker er han? Wow! Smask! Ah! No! No, don't do this game! No! God damn it, man! Nå, det er der ikke noget at gøre noget ved. Det er lidt ærgerligt, når man er i gang med at at daske en ned eller sådan noget, så alligevel så kan de faktisk stå og ramme en faktisk. Det er en skam, men selvfølgelig det er også mere realistisk jo, ikke? Okay, hvor har vi ham? Oh, der er vi. Yeah! Woo! Ja, jeg går altså ned. Og jeg gør så lige sådan her. Det er meget, meget let, at jeg bare gør sådan her. Bam! Færdig med... Au! Wow! Guys, I siger lige til. What the heck? Er der flere? Wow. Bare roligt, jeg skal nok tage deres come on! Come on! There we go. And sådan der. Okay. Wow, a shotgun. Wow. Åh man, det kunne jeg virkelig godt bruge, men kommer jeg til at miste? Nej, det gjorde jeg ikke. That is awesome. Så jeg har den heldigvis. Yeah! Fedt, mand. Okay. Skal jeg bare huske, hvorhen alle... Nå, okay. Lad os lige se. Wow. 1989. 86. Huh. Nå, øv. Skal jeg nu putte noget med det? Whoop, what was that? Nej, okay. Det var vist bare noget lys, så jeg kunne slukke. Åh, oh, godt gemt, mand. I want us to spare me. Just don't hurt the girls, Drifter. If you're still human, that is. Ja, det er der. Jeg går lige op og lige og klapper der ned. Ja. Jeg gør bare sådan, at jeg nokker der bare out. Der er ingen grund til at dræbe ham. Kan jeg... Nej. Jeg var sikker på, at jeg kunne have haft rykket i håndtaget. Men Men nej. That is weird.
Nå, det forstår jeg sgu ikke. Oh, hvorfor start? Op. Ah, okay. Ah. Bacon. Nå, der var stadigvæk nogle kroppe, jeg ikke havde snuppet mig, hvis jeg ikke skulle tage meget fejl. Yep. Oh. Oh man. Ah. Go. Oh. Jeg ved ikke rigtig om, hvad jeg skal bytte faktisk. Det kunne faktisk være rimelig nice. Men hvor mange skud har jeg til en? Wow. Men jeg har jo allerede et sigtekorn til en sådan. Så jeg tænker, ej, jeg beholder nu stadigvæk min hvad den hedder? Revolveren. Yes, laver lige noget der. Oh, I like that. I like that. Why not? Ellers skulle vi tage god gammel classic. Altså, jeg kan virkelig godt lide den sådan der. Oh yeah. Yes, sir. Sådan der. Åh, den er badass. Oh my god, det er løgn, der er kasseknive her. Wow. Det er så sjældent, jeg ser kasteknive, men de er brandgode. Men ja. Har mig stikket, ikke? Jo. Jo. Men jeg er næsten sikker på, at det er Nå, det var ham her. Det var den aller sidste af dem. Yes. Det var ham, jeg løb forbi, nemlig. Det er super. Så skal jeg faktisk bare have tjekket hele vejen op der, faktisk. Jeg mener... Jo, okay, der var også... Ja, herover faktisk også. Åh, godt gemt. Come on. You can do it. Sådan der. Lad os lige tjekke... Skal jeg tjekke håndtaget egentlig? Måske er det fordi, at jeg har blevet opdaget, at de simpelthen bare har valgt bare at så lukke det hele. Åh! Oh, her er han! Ah, okay. Så jeg skal jo bare gøre det manuelt. Can I do it now? Ah, okay. Det var da... Okay. Super. I må gerne oversætte det til mig, hvis det er. Se om der er noget mere, jeg kan samle op her. Ah, et lille lys, man kunne tænde. Nice. Damn, that is dark. Åh, grineren. Teddy bear. Wow. Whoop. Der var det for lidt. Oh. There we go. Ah, nice. Lækkert. Hvor er du henne? Wow. Gammel rutsjebane? Can I take it? Kan jeg... Wee! Wow! Oh, that is awesome. Det vidste jeg ikke, at man rent faktisk kunne. Nå. No.
Men jeg vil jo stadigvæk gerne lige være færdig herop. Ah. Tak fordi I sagde noget. Dagen havde vi tjekket. Og lille lys. Dem har vi ikke tjekket, dem her. Åh, ja, det er jo nogle af de, de første, der prøver at så ramme mig jo. Wow. Er det bare mig, eller finder jeg bare en hel masse dele til til mine våben? Nej, jeg synes, jeg har det ene. Jeg synes bare, det er underligt, så at de dukker op. Weird. Ja, den gren burde jeg ikke gå lige igennem. Lækkert. Awesome. Jamen, det var faktisk det, tror jeg. Kan du lige... jeg glæder mig til at få prøvet den her igen. Jeg er bare lidt i tvivl, fordi den skyder to gange nemlig. Så jeg tror bare, jeg kommer til at bruge for mange shotgun-skud. Men altså, den er virkelig cool, den her. Det er helt sikkert. Men jeg er lidt i tvivl om jeg skal bruge den. Altså, jeg kan godt lige fyre nogle par skud af. Selvfølgelig, når du bruger den, så er du også sikker på, at de dør. Fordi du fyrer to skud af, nemlig. Det er bare det, jeg kan bare huske sidste gang, da jeg brugte den. Det gik ekstremt hurtigt med at... Så jeg tænker på, om jeg ikke bare skulle nøjes med det dobbeltbære. Ja. Så jeg ikke kommer til at fyre så mange af. Bum. Inden jeg lige tjekker det, jeg vil lige have lov til at tjekke herover. No way. Wow, kunne jeg virkelig? Man. Det skulle jeg da have haft gjort. Skidt pyt. What's up? Nice. Wow. Nå, okay. Du havde bare forlænger rør på. Smask. Gør altså lige sådan her. Så både dig og mig kan se, hvad der foregår. Ja, sådan der. Hallo. Det kunne være... Jeg er ikke sikker på, at det kan lade sig gøre. Faktisk. Ved du hvad? Jeg har sgu tænkt mig at prøve det. Det er ikke sikkert, det virker. Men lad os prøve at se det. Nope. Det gjorde det ikke. Og pilen forsvandt. Wow. Virkelig dårligt. Jeg kan ikke engang lade. that is stupid. Vi så kommer hen der, når vi snupper den her tur. Men det bliver næste gang, guys. Det er helt sikkert. Håber I har nydt denne video, for det har jeg i hvert fald. I ved i hvert fald, hvad I skal gøre. Det er helt sikkert. Ellers må I i hvert fald hygge jer, snes og alt det der. Det er helt sikkert. Hej med jer.